Hej. Jeg vil lige prøve at vise, hvordan man finder reservedel ved at slå op på en nummerplade. Mange de tror, at når man taster nummerpladen, så er det bare at smide i kurven, så er alting bare ordnet for en. Sådan er det desværre ikke helt altid. Man bør stadigvæk være opmærksom på, hvad er det egentlig, der kommer frem, og er det tilsvarende min bil. Hjemmesider kan ikke, det gælder vores, det gælder andres, hjemmesider kan ikke 100% ramme rigtigt med reservedel. Så hvis man ikke vil bestille forkert, så er det en god idé lige at kigge sig lidt for også. Lad os prøve at kigge. I det her eksempel her, der har jeg fundet en Audi A4, som vi søger op på nummerpladen her. Sådan. Når vi kommer ind på nummerpladen her, så kan vi starte med at ville finde en bremseskive. Vi klikker ind på bremser, og vi klikker ind på bremseskiver. Når vi kommer ind på bremseskiver, så kan vi se, at selvom vi har tastet nummerpladen ind, så kommer der mange forskellige muligheder. Og hvad skal man vælge? Skal man bare tage den billigste? Nej, det vil være en dårlig idé, fordi det vil formentlig være forkert. Det man skal være opmærksom på her, det er allerede herude i teksten, kan vi se, der står noget med et PR-nummer. Hvad er et PR-nummer så? Det er et nummer, som der bliver brugt af bilfabrikanterne til at ligesom sige, den her type bil, den kører med den slags bremser, denne type bil kører med en anden slags bremser. I teorien så kan du have to Audi A4 2,0 TDI holdende ved siden af hinanden, mere eller mindre samme årgang på papiret og alting, og samme motor og sådan nogle ting der, men stadigvæk har de to forskellige sæt bremser. Og den måde man finder ud af det på, det er via PR-nummer. PR-nummerne, dem kan man, altså vi kan selvfølgelig oplyse PR-nummerne på bilerne, og vi kan også hjælpe med at finde det rigtige. Alternativt så kan man nok se det i sin instruktionsbog, eller i hvert fald på datakortet på bilen. Jeg har været inde og slå den her bil op, og den har en PR-kode, der hedder 1LT. Så allerede her, så kan vi gå ind og kigge, jamen PR1LD, det vil ikke passe på bilen. 1LA, 1LB passer heller ikke, men herover har vi så 1LT og 1LY. Det er der, vi er henne, og vi skal have dem, der passer på bilen. Der kan du så gå ind, tjek mere specifikt, jamen passer det med diameteren, passer det med tykkelsen på bremseskiven, og er det de rigtige antal huller. Der står også, at bremseskiven, vi vil modtage her, det er en coated bremseskive. Har man ikke mulighed for at skaffe sin PR-kode, så må man jo ind og kigge på de forskellige dimensioner her, for at se, hvad er det rigtige. Herunder passer på bilmodel, der har vi også, hvad bil passer det på, men der kommer også en rød udråbstrekant, og den giver vi lige tryk, så kan vi se igen, der bliver fortalt her, at du skal være opmærksom, passer kun til de to PR-numre. Og i det tilfælde her vil det være den bremseskive, vi skal bruge, så det vil være at putte to af dem i kurven, og så er vi egentlig klar til at gå til kassen, hvis vi var færdige. Den næste ting, jeg synes, vi skal prøve at søge, det er her. Når vi søger i det nederste søgefelt her, så søger vi på den bil, vi har valgt. Det vil sige, at vi har valgt Audi A4, men vi kan ikke lige finde bærekuglen. Derved så siger vi, at vi vil søge på alle kategorierne. Og når den så kommer tilbage til start her, så vil vi gerne, den laver så søgningen samtidig med, men så søger den på bilen og vælger så bærekuglen. Igen, så kan man sige, at vi skal lige ind og se på, hvad passer det på bilen, vi kigger herinde, jamen det passer meget fint med overgangen, og det her, der er ikke nogen bemærkninger på den her, så det er lige så fint, den kan vi putte i indkøbskurven, og så kan vi egentlig handle videre. Den sidste måde man kan søge på, det er, hvis du har et originalnummer. Vi har et originalnummer her, hvor som vi måske har læst på den gamle reservedel, eller hvordan man nu har fundet frem til den, hvor vi så ligesom trykker søg, og så får vi her lynhurtigt frem bremseklodser med det originalnummer her. Det kunne også være, at der var kommet 3 forskellige muligheder frem. Så vil det egentlig betyde, at de 3 muligheder, du har, det er alle 3 nogen, der vil passe med det samme originalnummer.
For en god ordens skyld kan man også lige klikke ind og så se her, jamen, hvad passer det på? Her kommer der så en hel masse andre muligheder, og det er fordi nu er det ikke længere nu er den specifikke bil ikke længere valgt, men nu viser den alle de bilmærker og modeller, som den her bremseklods vil passe på. Her finder man så sin egen og går ind og tjekker, står der noget specifikt. Der står igen PR1, LY og LT. Det ved vi godt, det er vores bil, så det er ikke helt skævt det der. Det er sådan set måden, hvor man finder tingene på bilen. Altså det, man kan sige om det, det er, at selvom man taster nummerpladen, er det en god idé at være opmærksom og lige se efter, er det nu det rigtige. Også selvom at der kun kommer en reservedel frem, så kan det jo godt betyde, at reservedelen er egentlig ikke til min bil, men fordi at vi kun har den ene i programmet, så er det kun den ene, der bliver vist. Så hold godt øje, hver gang I skal til at bestille noget, så I er sikre på, at I får det rigtige.